can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you down. Can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you down. Hey, I've fået slipstream på Yappy allerede. Fuck! Hold på mig, man! Jeg prøver at gøre det med gæsten! Ja. Undskyld, Yappy. Jeg kommer ikke fandme at gøre det for dig, bro. Nej, vi er bagerst. Aaaaaah! Hvad er det for en lortebil, du kører rundt i, Racer? Den er fucking lort. Ja, det er den. Hvad så? Den der pæl der, den kan man åbenbart ramme. Et bål? Ja. Hvad så er vi? Nej, hvad er det, der sker? Fint. Der bliver råbt lidt her, Det er fucking pæsfiler! Jeg hedder Bjarbi og et bål. Hvordan er du kommet derop nu? Jeg racer bare. Okay, lige nu så er du bare væk fra mig, eller? Ja, jeg hager. Lige nu så er du bare 5 gange hurtigere end mig. Du er tæt på mig, Casey. Jeg har slet ikke kørt galt den eneste gang, og så er du kommet så langt foran mig på. Altså, hvad? Hej, Abi. Du skal give den gas, jo. Hey. Kom så, kom så, kom så! Ja! Tak, Abi. Hvad har du gjort, jeg havde undvigt dig, Jappi? Hvor er det køligt, du gjorde det der, mand? Hvad er satan, Jappi? Nu siger den det ikke. Nej, hvem var det der? Racer, dit svin! Så jeg er helt tilbage i spawnen nu! Hvorfor kører du ikke ind i dem, dine spasser? Jeg kører lige over den! Du slipper bare heller ikke den speeder der, du gør, ikke? Nej! Hvor er du? Det er det. Jeg skal bare have en anden plads. Ja, det får du sgu også. Nej, ikke mere! Nej, nej! Gå du væk med dig, mand! Nej! Nej! Gå du heldig, mand! Nej, nej, nej! Og jeg lander ovenpå. Hej Mads, mand! Vi skal være Mads ud, så jeg skal hen i en waypoint mere. Så fik jeg lag, og så endte jeg bagerst. Hvorfor har du så mange dårlige undskyldninger? Ej, hvad laver I? Åh, hvad var det, der flyver op? Hvor fanden skulle du hen, Jappi? Jeg gad bare ikke mere, jeg Røg over, nej, jeg røg over, nice! Okay, jeg giver op. That game, they're fucking gay. Possibly, I'm gonna kill you now. Hold kæft, man, jeg lager lige nu. Stop med at lag. Alle de dårlige undskyldninger, du har, Mads. Hvordan fuck kunne jeg så gå fra førstepladsen til 5. uden at skete noget? Jeg så godt, du røg igennem væggen. Nej. You gone? Hvordan gør jeg, mand? Det har jeg ikke lært endnu, Jappi. Jeg må op i luft. 8-ball, kom også kom derned. Ja. Yeah. Wow. 8-ball, kunne man køre ned det hul der? Ja. Jeg klikkede F! Jeg skulle faktisk også sige til det. Woo! Tak fordi du... Ej, jeg vil jo have... Fuck shit! Så vil 8-ball... Wrong way!
Jason, jeg har fået et samtale med dig. Er det ikke rigtigt? Farvel, jeg svarer. Ja, den kommer bare 1000 år for sent. Ja, 1000 år for sent. Nej, men skulle køre dernede. Ja, skulle man. Ja. Lolo. Men det kommer jo stadig 1000 år for sent. Du skulle lige til at sige farvel, et bold. Ja, jeg synes, det var godt 5. plads. Og det er bare sådan noget, fordi man bare tænker, så, 1. plads. Ej, hvad fanden? Oh, shit. Hvad er det? Jeg når ikke i mål. But 2nd place. Oh. Åh! Oh! Mener du det? Der! Nej, Lars! Nej! Fuck! Ah!